Jeg tror, min kæreste hun er lidt træt af, at jeg whiner så meget. Jeg tror, hun begynder at drille mig med, at jeg er pylret. Åh, pisse i den. Jeg har virkelig prøvet at modbevise hende. Det er ikke helt lykkedes. Sidste gang var, hvor vi stod og lavede mad. Og jeg står og hakker. Jeg elsker at hakke ting. Giv mig en bladsalat, så der ligger der 20 lige præcis store stykker. Jeg har også lige klippet negle til sidst. Så får jeg et løg, og så har jeg ikke set det der glatte lag stadig er på, så da jeg skal skære ned, så glider kniven direkte ind i min ringfinger. Og den er dybt inde. Og min første tanke er, nu kan jeg bevise over for min kæreste, at jeg er en mand. Så da jeg skærer mig, jeg siger overhovedet ikke noget. Næsten. Jeg tror måske lige, jeg var sådan her. Der er i hvert fald en eller anden lyd, min kæreste reagerer på, og hun er sådan, hvad laver du? Jeg står bare sådan og styrtblød ned i løgene. Jeg ved ikke, hvorfor mit dumme med mandehoved havde forestillet mig, at det var mere mandigt, hvis jeg ikke havde travlt med at hive kniven ud. Så den sidder ligesom stadig i fingeren, så hiver den sådan langsomt ud og sådan. Jeg vil bare lige se, hvordan min knogle ser ud. Min kæreste foreslår så, at vi skal på skadestuen, og det er jeg glad for. Vi har 5 kilometer ud til skadestuen. Jeg har da forestillet mig, at vi skulle tage Volkswagen op. Men min kæreste, hun synes, at vi skal cykle. For som hun siger, du kan jo alligevel ikke finde ud af at tænde den. Så vi cykler 5 kilometer ud. Jeg cykler bagved en hele vejen, så hun ikke kan se, at jeg græder. Cykler bare 5 kilometer med mine fingre i vejret sådan her. Det er en dejlig aften at få blød på. Det er godt, jeg har taget min cykelhjelm på. Men jeg har virkelig prøvet at holde straight face over for hende. Jeg er bare sådan, nu skal det fandme være. Altså, kommer ud i skadestuen og bliver bedt om at vente i venteværelset. Efter et par minutter siger jeg til min kæreste, skat, jeg tager noget saft, jeg kan mærke, at jeg har lavt blodsukker. Og min kæreste siger, du er så byllet. Nu har jeg klaret den hele vejen 5 kilometer ud til skadestuen, og så taber jeg den på en lille kop saft. Jeg var også idiot at nævne noget med mit blodsukker. Jeg skulle bare være sådan, skat, jeg tager noget saft, fordi det har jeg fucking lyst til. Det er solbær, det smager pikke godt. Jeg ved ikke, hvad man regnede, der skulle være mere vanligt. Skulle jeg bare fundet en sygeplejerske og være sådan, hvad, kan man få en grøn tuber hernede, eller hvad? Nej. Nå, så fuck dig. Jeg er aldrig blevet syet før i mit liv, så jeg er sådan rimelig nervøs, da vi kommer ind. Og jeg havde lidt håbet, at vi skulle ind til en sådan ældre kvindelig læge, der kunne huske mig lidt og sige, det skal nok gå, Jakob. Du er en rigtig mand. Men det gør vi altså ikke. Jeg kommer ind til en mand i start 30'erne, der ikke har nogen mimik. Han bevæger ikke sit ansigt den eneste gang. Han siger ikke engang hej. Han går bare hen, trækker fingeren op til sit ansigt og siger, ja, det må vi nok heller lige få syet. Hvis du lige ligger dernede, så bedøver jeg den lige. Du skal regne med, det kommer til at gøre forholdsvis ondt. Jeg er skrækslagen på det her tidspunkt. For jeg ved ikke, hvad hans læge forholdsvis ondt dækker over. Men jeg tror, det er en lidt anden smerteskala, end den, jeg arbejder på. Fordi mit forholdsvis ondt, det er, når man lige griber en bold, og den lige rammer neglen. Altså, min smerteskala, den piker. Det allerhøjeste smerte, jeg nogensinde har oplevet, det er, når man går med sin cykel, og pedalen lige rammer lægen. Ah! Ah! Jeg skal dø! Jeg skal dø! Så jeg er skrækslagen. Og jeg ved ikke, jeg kan nærmest ikke forklare, hvad der skete den. Der begynder nærmest en lille sketch imellem os, fordi han skal ligesom, jeg troede bare, han skulle stikke ned i såret, men han vil bedøve bare ved at stikke op, hvor fingeren starter. Så han beder mig ligesom om at sprede fingrene. Og jeg spreder fingrene, han siger, ja, kan du sprede dem lidt mere? Jeg spreder dem mere, han siger, ja, kan du give dem en hak mere? Og han siger, ja, kan du give dem et nyk mere? Han siger, ja, kan du give dem et pus mere? Jeg kan bare se, at han er et sekund fra at bare være sådan. Den fikser vi bagefter. Så stikker han mig ned, og jeg kan bare mærke, at han stikker direkte ind i knoglen. Altså, det gjorde så ondt. Jeg hamrede bare sådan hovedet tilbage i sengkarten. Det gør jeg heldigvis ikke mærke, at jeg stadig cyklede på. Så trækker han nullen ud, og jeg bare sådan ånder lettet op. Og så siger han, hov, jeg skal lige stikke på den anden side af fingeren også. Startede igen, og jeg har bare sådan fundet overstået. Sprød fingrene af. Jeg kommer til at begå den rookie mistake, lige inden han stikker, at jeg lige kommer til at smugkigge.
Hvilket betyder, at min krop helt instinktivt samler fingrene. Jeg var sådan, nej. En var nok til mig. Jeg har lidt håbet, vi kunne grine af det der lidt pinlige situationen. Den er han overhovedet ikke med på. Da jeg samler fingrene, der er hans reaktion helt sikkert den her. Gider du godt lade være? Undskyld. Så kan han stikke mig, jeg er bare sådan, for den overstød. Jeg er lidt i tvivl om faktisk, hvad der sker, men jeg har ligesom rationaliseret mig frem til, jeg tror måske, jeg kommer til at bevæge min lillefinger en millimeter. Den laver lige sådan en lille spirvippe. Hvilket afføder den her reaktion fra ham. Amen for helvede altså. Man ved, folk resten er nødt til lige at gå ind i cirkel. Ja, så sur jeg nødt til at blive lidt rundtøjet, så tror jeg. Han får mig så stukket færdig og siger, at der går 10 minutter før bedøvelsen og ned til mit sår. Og så går han til mig. Og jeg beder til Gud om, at bedøvelsen er nået ned til mit lille bitte sår. Før ham her psykopaten kommer tilbage. Han er tilbage efter 8 minutter, og han beder mig om at lægge mig ned, række fingeren frem, og så spørger han, om jeg kan mærke det. Og det kan jeg heldigvis ikke. Min kæreste efterfølgende fortalte, måden han testede på, var bedøvet, var, at han tog en serviet, hældte lidt sprit ud på den, og kørte det igennem såret. Manden er jo syg i hovedet. Du skal sgu da ikke teste med sprit. Du kan da lige teste med en lille finger, lige prik lidt, før du starter da ikke med sprit. Det svarer til at teste, om strømmen er gået ved at gå i bad med sine brødrester. Han får mig syd, jeg kan heldigvis ikke mærke noget. Så da jeg er færdig, så opdager jeg både mig og lægen, at min kæreste, hun bare sådan står og læner sig op af sengen, og hun er sådan helt bleg i ansigtet og står under her. Hun er ikke særlig god til blod, og altså, hun har jo stået og kigget på den her massakre. Og jeg kun kan forestille mig, at ham her psykopaten har syet mig med en fondue-gaffel og sit eget hår. Så hun har det så fucking dårligt. Det ser han ligesom, og så siger han, det kan være, at jeg lige skal bytte plads, så kan din kæreste lige ligge i sengen, indtil hun får det bedre. Og så går han bare sin vej. Så står jeg lige pludselig der med mine fingre. Selv en fantastisk mulighed for at spørge, skal jeg finde dig en lille kop saft, skat? Jeg troede kraftigt med jer. Ja, tak. Jeg troede endelig, jeg havde fået krabbet på min, men så kigger hun op på mig og siger, nej, men jeg synes, du skal tage lidt til det blodsukker. Så det gjorde jeg, det var solbær, det smager pikke godt, mand.